Har du grædt? Prøv at se på mig. Prøv at se på mig. Hvad laver du, hva'? Hvad laver du, din fucking narkoman? Hvad laver du, din jøde, mand? Har du taget stoffer? Ja, jeg har taget stoffer, Jimmy. Jeg har vist det stille. Hvad har du gang i? Hva? Skrid med dig, mand! Skrid! Hvad er der i vejen med dig? Hvad er der i vejen? Hvad er der sker, Jimmy? Sker med hvad? Jeg ved præcis, hvad der sker med dig her, Lars. Lars? Ja, Lars, mand! Hvad er du stadigvæk bedre over det der med udvælg? Fuck dig. Du er sammen med ham. Jeg så jer, mand. Du kæft! Knipper du ham? Knipper du ham? Du skal ikke leve nu. Forstår du det? Lars, jeg vidste ikke, at... Det er okay. De ved ikke, om han vågner igen. Snart han vågner. Det er jeg sikker på. Jeg tror også, jeg skal til at... Patrick. Vi skal væk. Men så lad os tage over til Ivan. Vi tager med Stine. Sådan, jeg mener det. Hvor er det det med dønder? Hvor jeg har sagt til at dønder, han var fucked up, ikke? Man skrider ikke bare, fordi man har nogle problemer, det ved du godt. Kom nu. Jeg ordner det. Okay? Jeg skal nok tage mig af det. Du har ikke fattet noget som helst. Er du fuldstændig... Vi er venner. Og man skrider ikke for venner, vel? Jeg vil væk. Jeg vil have dig med.
Hvad fanden er du så bange for? Hvad sagde du? Hvad var det, du sagde? Hvad? Hvad fanden var det, du lige sagde til mig? Shit til mig, hva? Hvad? Hvad er jeg bange for? Jeg er ikke bange for en skid, er du med? Jeg kræfter mig ikke bange for noget, mand! Helt i klip, ja? Fuck dig, mand! Hvis du vil væk, så skrid! Skrid helvede til, mand! Hey! Schick is auto? Ja. Kleine Familienausflug zum Strand. Mit Mutti und den Kleinen. Ja, mit Kindern braucht man ordentlich Platz, was?